der mangler ved kun din søster. Mm. Jamen, det må da være muligt at finde noget. Okay, vi skal bare tænke lige så fornuftigt, som hun selv ville gøre. Det skal være noget, som hun kan bruge hver dag, og som måske kan spare hende for nogle penge. Jeg har det. Det vil virkelig være alle tiders til Karen. Hun siger jo, hun bruger nettet, og hvis bare hun surfer mere end en times tid om ugen, så skal hun da have NetTid. Så får hun et fast antal surftimer hver måned, og de timer, hun ikke bruger, bliver automatisk overført til næste måned. Hun får også sin egen statusside på nettet, så hun kan se, hvor meget hun har brugt. Så er der også styr på forbruget. Og så vælter det ikke engang vores gavebudget.